Den her video her, den kommer til at handle om at lære hundens navn at kende. Eller hunden skal lære ens navn at kende, og hunden skal lære, at når den hører sit navn, så vender den om, eller stopper med det, den har ved, og kommer hen til en. Det her, det er Ice. Ice, han er 9 uger gammel, og vi træner. Egentlig både samtidig træner vi indkald og navn, fordi det er jo sådan set det, lidt det samme, vi gør, når jeg siger navnet. Så skal han komme hen til mig. Og Ice, hvis du kan se Ice der, han ligger dernede på gulvet nu. Og hvis jeg nu kalder på ham Ice, så kommer han hen til mig med det samme, fordi det har vi jo prøvet nogle gange, inden vi startede op på det her. Og så er det rigtig fint. Han finder selv ud af, at han vil sidde her foran mig. Men en af de ting, jeg vil gøre nu her, som vi kommer til at lave med alle øvelser, vi kommer til at arbejde med, det er, at jeg sætter en kæde på ham. Og den kæde, som vi bruger her, det er sådan en lille katte. Jeg kalder den for huskæden, fordi alt det, som vi laver her nu, det er jo stuedressur. Og det, jeg gør, det er, at jeg tager ved hans halsbånd her og giver ham godbid for det. Og slipper halsbåndet igen. Hvis du har haft hund før, så kender du godt det der med, at når du rækker ned for at tage fat i hunden, så løber den væk, fordi nu skal den nok have gjort et eller andet ved, så jeg tager fat i halsbåndet her, stille og roligt, dygtig, og laver min markør for når Ice gør noget godt, det er dygtig. Andre bruger klik, og man kan sige en lyd med munden osv., men jeg synes, at dygtig, det er smart, fordi det har man jo altid med sig. Hvor er du dygtig, og jeg holder fast i hans halsbånd her nu, det vil sige, han får egentlig belønning for det. Og så sætter jeg bare kæden her på ham. Og han skal ikke have at få dygtig for det. Ej, det var dygtigt, nu fik du den på. Så nu hænger den her hele tiden, og det kommer den til at gøre, når vi laver træning. Men jeg tager egentlig ikke fat i den. Fordi kæden er god at have, hvis han gør et eller andet til de øvelser, vi skal lave, hvor han vil løbe væk fra mig eller noget. Men lige nu får han bare dygtig, fordi han har den på. Samtidig så er det her også begyndelsen til træning, til lineføring. Sådan at når vi kommer dertil, at jeg begynder at tage fat i den her, jamen så er han vant til, at den tingest, den sidder fast på halsen af ham, og det er ikke noget underligt noget. Så det var bare lige for at sige det her med, nu ved du, at i alle videoer, du kommer til at se fremadrettet, der vil Ejsa den her kæde her på, eller den her snor på, når vi arbejder. Men nu skal vi i gang med det her med indkald. Fra nu af og altid, skal man altid sørge for, at når hunden kommer hen til en, så bliver det forbundet med noget positivt, noget dejligt og noget rart. Og det er lidt senere hen i hundens liv, så bliver det bare, at den får et klap her og siger, nej, hvor er du dygtig, det var godt, du kom. Og en gang imellem en godbid. Men her, mens valpen er lille, så skal vi bare overøse med godbider og ros og dygtig og alt muligt. Og man kan lave, når man er alene med sig selv, så kan man lave indkald sådan her. Ice. Dygtig. Hvor var du dygtig. Og jeg går den anden vej. Ice. Dygtig. Hvor er du dygtig. Og man skal også have sig selv med. Man skal op i gear, når man snakker, når man laver det her. Man skal være glad, og hunden skal virkelig mærke, at det her, det er bare, det er lækkert det her. Og så er det jo ikke fordi, at han bare skal løbe efter. Det er fint, nu gik han derhen, så kan jeg jo gå herhen. Ice. Jeg var dygtig. Hvor er du dygtig. Det var rigtig fint, for han var gået om til Frederik, der står om bagved. Hvor var du bare dygtig. Ja. Det var godt. Det er en måde at træne indkald på. Og bare selv flytte sig selv. Men det er også godt at være to om det. Så nu prøver vi at sætte Frederik ind i den her også. Så vi kommer til at kalde Ice frem og tilbage mellem os. Så Frederik han sidder derovre, og jeg sidder her. Og så er det egentlig bare, og hvis man er flere i familien, så kan man jo være flere om det. Jeg har lige nogle godbider her, hvorfor jeg løber tør. Fordi vi lavede før her. Og så er han henne med Frederik. Og så siger jeg, Ice, hvor var du dygtig. Det var så fint. Og på et tidspunkt lige nu her, der vil jeg bare være rigtig sådan aktiv med ham og sige, hvor var han dygtig. Så bliver jeg passiv nu, og så er det Frederik, der bliver aktiv. Ice,
Og så bliver Frederik passiv, og så er det mig. Ejs. Ja, det var godt. Hvor var du dygtig. Dygtig. Og det er egentlig måden at etablere det på, og det er rigtig godt at starte her inde i stuen her. Og det er også derfor, som jeg tror, jeg sagde i starten, det hedder stuedressur. Fordi herinde der er der absolut ingenting, der forstyrrer. Her vil han bare have fokus på os, og det er jo det, vi skal have. Så sidenhen kan vi gå ud i haven og gå hen et sted, hvor der er mere forstyrrelse. Men det bliver først, når Ejs er en lille smule ældre. Ejs? Ejs? Han lugter mad derovre. Ejs? Skal jeg sgu sige det en gang? Ja, det var godt. Dygtig. Det var dygtig. Hvad så dygtig? Ja, hvor er du dygtig? Kan du komme herind? Ja, det er så fint. Og sådan her bliver vi ved nu i 3-4-5 minutter eller sådan noget. Og mere skal man ikke træne med en lille valp. Man skal kort og mange gange i løbet af dagen. Og egentlig så er det bare hver eneste gang, at Vini eller Frederik eller jeg kommer ind i lokalet. Så er det egentlig bare at sige ejs, og så får han en lille godbid, når han kommer hen til en. Og får sådan, at navnet bliver stor værdi for ham. Så sådan kan man træne indkald på en rigtig god måde.